Goddag, det er Oliver B. her. Jeg står i Val-T, og jeg er ude og carve snowboard. Og man når til et vist stykke, og så bliver man ikke særlig meget federe. Så jeg har fundet en pro-boarder, og det er Niels Ettrup. Ja, det er det. Det er fandme i orden. Og jeg har bedt Niels om at lære mig nogle tricks i dag, så jeg kan blive forholdsvis okay til at lære nogle tricks her. Og ja, jeg vil bare gerne lære at være sådan, når man er begynder, noget der ikke er alt for svært, og selv man kan få tjek på... Ikke om du har nogle fifs eller noget? Jo, det har jeg skam. Det, der er vigtigt, når man starter med at køre på snowboard, det er, at man ikke bare kaster sig ud i alt muligt hovedløs, fordi at, så får man skader, så bliver man ikke bedre, og så sker det samme næste gang, man kommer afsted i uge 7. Så vi rykker over i den lille park herover, hvor vi forhåbentlig skulle lære Oliver at blive en mega svedig snowboard, så han kan blære sig foran alle damerne. Lige akkurat. Åh, en flyver, mand. Er du så færdig, mand. Nå, det var vildt nok. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave sådan noget i dag. Han var fandme højt op. Nå, anyways. Niels, der er noget. Hvad er det første, man skal gøre, når man er sådan en pisteløber der, og så man lige pludselig skal ud og lege lidt halfpipes og hoppe og sådan noget der? Ja. Jamen, det første, du skal tænke på, det er at kigge på dit board først og fremmest. Og der er det vigtigt, at man stiller sine bindinger rigtigt, fordi at hvis du har bindingerne stillet rigtigt, så er det meget nemmere at køre. Fordi nu så vi lige på dit board der, prøv at se, at dine bindinger står meget tight, og vinklerne er ikke helt gode, fordi at det bliver meget, meget svært for dig nu her at komme op på boksen med den måde, de står på nu. Så okay, det vil anbefale. Jeg har faktisk den bagerste fod lige, og den lidt frem. Ja, nemlig præcis. Okay. Så det, jeg ville anbefale, det var, at du fik en lidt bredere stance her, ja. Og så fik for eksempel 15 grader foran og minus 12. Det vil sige, at du står nærmest som sådan nogle andefødder her, ikke? Okay. Kommer lidt længere ud. Det gør, at du har en bedre balance, og det er faktisk meget nemmere at køre og sjovere at køre. Både switch og regular. Okay. Så det ville være det første, vi lige skulle justere. Ja. Og Niels, hvad er det første, vi skal i gang med? Det første, vi skal ned på, det er den her boks, som vi ser hernede. Den er meget simpel at komme op på. Der er ikke noget gap imellem kickeren og boksen. Du kan sige, du kan bare køre op på den. Det vigtigste, når du kører ned til den her boks, er, at du er godt nede i benene, og du har centervægt. Og når du har centervægt, det betyder, at du går ned i benene og er ret i ryggen, så du ikke kommer herudover. Fordi så får du balancepunktet rykket væk fra kroppen, og så er det, man skvatter lige med sammen, når du kommer op på. Så det første, vi skal tænke på, når du kører ned mod boksen, det er, at du har den rigtige fart, og du har balancen, står rigtigt med kroppen. Okay. Så det er det første, vi skal gøre. Fedt. Når du så kommer op på boksen, så er det vigtigt, at du bare står helt flat på den. Så du har flat base på boksen, og så er du godt nede i benene, armen ned langs siden. Når du så kommer hen til kanten, så hvor boksen den stopper, så sætter du ligesom af og laver en ollie ud. Og det vil jeg prøve at vise dig nu, hvordan du skal gøre det. Okay, så ikke noget med at sætte frontkanten ned i boksen der? Nej, det må du endelig ikke gøre, fordi så får du kant, og så smasker du hovedet lige ned i. Det vil ikke være så godt. Stopper jeg op her? Så kører jeg bare stille og roligt ned til boksen, og så kommer jeg rundt. Godt ned i benene, Oliver. Ja, hold fast. Præcis sådan der. Okay, Oliver, nu kom du ud i tre forsøg her, og to af dem, de var perfekte. Men en ting, jeg lige lagde mærke til, når du kører ned mod boksen her, det er, at du kommer til at lave mange sving, og så gør det bare sværere for dig selv. Hvis du prøver at lave færre sving og stå et sted, hvor farten den passer til boksen, så har du mere overskud til at tænke på den boks, du skal køre på, så farten passer bedre. En anden ting, det er, at når du kører ned mod boksen, der er det vigtigt, at du ikke står for meget... i bagvægt, så det vil sige, at du har et stræk forben, og du går ned i bagbenet. Prøv at komme lidt mere frem, så du får den der centervægt, som vi snakkede om før. Og så får du altså en bedre balance, så er det nemmere at køre. Det vil også betyde meget her på den næste rail, vi skal køre. Det er nemlig en rail, og den er en lille smule sværere, men den er ikke ret lang, så den vil også være rimelig nem. Men generelt er det jo sådan, at det er lidt sværere at køre på rails i forhold til bokser, fordi de er smallere. Men jeg er sikker på, at du kan klare det. Hold da kæft, mand. Jeg er meget glad, fordi jeg har siddet her lidt, fordi første gang, der lavede jeg bare noget af det mest kick, som man kan gøre. Og det er, at man ikke engang rammer hoppen, men rammer de der flag derude i siden.
Men nu har jeg siddet her i 5 minutter, og jeg kan se, at jeg ikke er den eneste, der laver lort på den der. Så jeg må kaste ud i det. Men jeg synes, det virker sådan lidt skræmmende at hoppe op på sådan en ting, der man ved, at hvis man lander på den, ikke, så gør det bare nas. Ja, den var der næsten. Det var ikke kommet for skævt, du. Du var lige oppe og så lavede noget 180 og sådan noget der. Det troede jeg også, jeg skulle første gang. Og anden gang, ikke, da jeg tog den, der troede jeg virkelig, at jeg skulle dø. Ikke? Og der klarede jeg den faktisk. Så det er meget sjovt, det der, hvordan resultatet bliver, når man ikke har tjekket på det. Ui. Ja. Så får du noget coaching, og så lykkes det i anden, så det er jo perfekt. Så nu gør vi bare det samme hernede. Perfekt. Nu skal vi ned og køre en kigger. Og hvad er en kigger? En kigger er jo et hop på dansk. Okay. Og, et flyvehop? Præcis. Vi har valgt at tage det største til dig i dag. Skønt. Den har 20 meter tape. Men I skal også starte stort første gang. Ja. Hæft, mand. Okay, så det er bare noget med at dreje rundt og sådan noget, når man er deroppe? Ja, altså, nej, den kigger vi kører på, det er den blå dernede. Og jeg kan ikke lige se præcis, hvor stor den er herfra. Men den er omkring de der 3 meter eller sådan noget. Og den er fin at starte på. Det, der er vigtigt her, det er, at man kan lave en ollie, inden man kan tage en kigger. Fordi at kan du lave en ollie, så kan du også sætte af, og så skvatter du ikke rundt i luften. Og slå falder og slår dig. Så det skal vi lige have lært. Så først skal vi lige have lært at lave en ollie. Okay, er du klar på det? Jeg er klar. Når man laver en ollie, så går man ned i benene, sådan her. Så trækker du den forreste fod op, mens du trykker ned på den bagerste. Når du så kommer op, hvor du ikke kan bøje mere, så hiver du op i den bagerste fod, og trækker benene lige meget op under dig. Og det ser sådan her ud. Sådan. Jeg tror sgu, jeg smider ud over det store nu. Så det, der er vigtigt nu, Oliver, det er, at når du kører rundt på pisten, så ligger leg. Lær at lave de der ollies. Hop ud over ting, drop nogle ting, hop på pukler, så videre, så bliver du meget bedre, meget hurtigere. Og det er også det, der gør snowboarding sjovt, det er, at man kan lave 1000 ting jo, og bare ligge og lege. Men det er jo super fedt det her. Nu har jeg noget, jeg kan ligge og lege med. Ja, jeg skal bare ud og ligge og øve det her, fordi det er jo super sjovt, når man ligger det oppe i luften, de der 3 cm, jeg var oppe. Ja, nemlig. Jeg kunne virkelig mærke det. Ja, så skal bare ud og give den gas nu, og så husk hjelm, ikke? Og så, gummi. Og gummi, hjelm og gummi. Hjelm og gummi, det var. Thank you.